På Comwell Sorø kan vi mødes ude og føle os hjemme. Kokken serverer en ekstra overraskelse. Kærlighed til mad. Du møder den hele dagen. Mmm. I pausen kan du tanke op, også mentalt. Hvor du kan puste ud og bare nyde. Kom med en tur i vinmarken, eller ud og besøg bistaderne. Bliv klogere og styrk samarbejdet. Nye måder at mødes på. Fejre sejrene. Vi mødes igen over maden. Nærvær og præcision. Kærlighed til mad. Det mærkes og smages. Udbring en skål for en fantastisk mødedag på Comwell Sorø.